I dag sker der det, at vi her på Amager Bryghus får besøg af TV3-programmet For Lækker til Love, hvor en af de medvirkende, Melanie, kommer sammen med sin date, der er Dennis. Og Melanie siger om sig selv, at hun er en erklæret golddigger, som har lyst til at blive Hollywood-fru engang. Og hun kan heller ikke lide øl, men det kan vi selvfølgelig ikke tage os af, så hun får hele svineriet, de 7 dødssynder, smidt lige i kæften. Sådan. Det er sgu første gang, vores tanker er blevet brugt til det der. I dag der skal jeg på date på Amager Bryghus, og jeg skal åbenbart ind og smage øl, så det er meget spændende. Velkommen her til Amager Bryghus. Jeg har hørt noget om, hvordan det er en starte med en Jeg kan faktisk ikke lide øl, så det bliver spændende at se, om jeg kan lide det her øl, eller om jeg heller kan lide det. Men ja, jeg tror, at Den tredje dødssynd er slop. ej, det smager sådan af. Den er ikke lige noget for mig. Nej, det er da ikke lige fra det. Jeg tror, det bliver rigtig, rigtig sjovt at smage øl, men jeg tror sgu ikke, at jeg kan smage forskel på noget af det. Vi er nået til den 5. dødssynd. Det er også en ubehageligt. Det er noget også mærkeligt. Du kan godt lide øl. Det kan... Ja, altså... Jeg vil bare tage to på, jeg er... Så... Jeg drikker også andet to på, Heineken og... Corona er min favorit, der er det. Den næst sidste dødssynd er stolthed eller hårdmod. Ej, det er sort. Den næste dødssynd, vi når til, det er så loft. Jeg er selv sat i et kærlighedsliv. Det er så pulveriseret jordpenis. Jeg har lige drukket hjortepenis. Det kommer fra den hollandske Ej, hvor det glitter det. ældrepension. Kan du godt mærke, at der er sådan næsten mere, der også står, når du drikker det? Hvis det ikke er det får jeg sådan drikke. Den her. Så har vi sagt farvel til de gode mennesker fra For Lækker til Love. Og det gik som forventet. De kunne ikke lide vores øl. Det er jo mest trist bare for dem. På nær måske lige en enkelt øl, Lost her, som jeg forklarede om, der er pulveriseret hjortepenis i, som er jo et kendt elskovsmiddel. Og det var de faktisk så vildt med, at de bundede flasken. Så det er den eneste af dem alle sammen, de 7 dødssynder, som de er tømt. Så det er vel også et slags positivt tegn.